Godt. Du skal tage, Jonas. Ind på bakken for at arme og ind over. Mach du den Kampf, mach du den Kampf. Nu, Jonas. Kom nu, Jonas. Jonas, det er nu. Ja, godt, godt, Jonas. En gang til. Egal, was er Vejen dommer ud. En gang til. Igen, Jonas. Kom så. Kom så, en gang til. Nu. En gang til. Han slår mod maven. Det er nu, Jonas. Kom så, Jonas. Kom så. Det er nu. Nu, Jonas. Ja, godt. Jonas, indover. Pas på yogaet. Okay, das ist gut. Men, drück den nochmal. Jonas, presset kør indover. Han slår mod maven, Jonas. Godt. Indover. Han slår mod maven. Und sofort auch mit Technik, nicht nur Techniken sofort. Frem, Jonas. Du skal ikke tilbage. Ja, godt, Jonas. Sådan, Jonas. Kom igen, igen. Godt, Jonas. Eine Minute dann. Aufbauen und Punkte. Det er godt, Jonas. Godt, Jonas. En mere rundt. Du har masser af tid, Jonas. Aufbauen. Kom så, Jonas. En gang til. Und Punkte. Denk dran, der Uber. Ikke stå helt stille. Dieser eine ganz Jonas, oder du der skal ikke Uber. tilbage. Jetzt, wenn er nicht damit rechnet, der bewegt sich da raus. Ja, fint, fint. Punkte. Drück den. Und nochmal. Ja, und nochmal. Ikke yoga mere, Jonas. Jonas, du bliver nødt til at presse ham. Så du ikke går yoga i hovedet. Hvis du får en mere, er du ude, Jonas. Dann drück den. Mit Punkte. Hast du gehört? Kom, Jonas. Mit Punkte. Der geht nicht zurück jetzt. Mit Punkte. Nu. Hvor straf, Jonas. Vær klar, Jonas. Kom nu. Du skal ikke stå og sove. Genau, drück den weiter. Zieh den an. Jonas, nu presser du ham og støder. Nu. Nu. Push, drücken. Ja, godt, Jonas. Kom nu. Jetzt musst du tun. Ja, Ikke yoga. Pas på. Pas på, Jonas. Kom nu, kom nu, kom nu, kom nu, Jonas. Hovedet, Jonas. Det er nu, Jonas. Hovedet. Jonas, du må ikke holde fast i ham. Jonas, lad nu være. Du skal ikke have en straf mere. Kom nu, Jonas. 10 sekunder. Ja, godt, Jonas. Ikke hold fast i ham. Ikke hold fast. Ikke hold fast. Mener han det? Du skal ikke holde fast i ham, Jonas. Mener I det? Bøsserøv, mand. Mener I det? Mener I det? Du har fået den tredje. Så, Jonas. På for start. På for start. 1-2 mod hovedet. Kom nu, Jonas. Han er bange for dig. Jonas, det samme. Tag den forreste hånd og hovedet. Ja, der. Ja, godt, Jonas. Godt, Jonas. Kom så. Ja, der. Siger til sparken i dag. Der er helt åbent. Jonas, Åbn op, 1, 2, og så sparker han. Åbn op og spark. Åbn op og spark. Bagerste ben. Åbn armene, og så sparker ham i siden med bagerste ben. Der er helt frit. Ja, godt, Jonas. Tro på det, Jonas. En gang til, Jonas. Nu, åbn ham og spark ham i ryggen. Spark ham i ryggen, Jonas. Jonas. Ja, godt. Kom så. De så det ikke, selvom de sidder lige ved siden af. Kom så, Jonas. Kør ind over, åbn ham og spark ham. Han er bange for dig. Kom så. Det er nu, Jonas. Kom nu, ind over ham, ind over ham. Jonas, gå ham åbn og spark ham.
Kom så, nu! Kom så, Jonas. Mere troværdigt, mere troværdigt. Kom så. Ellers så prøv i hovedet. Sådan, Jonas. Det kan du kan sagtens få ham nu. Bare kør ind over ham med armene. Ja, fint nok. Jonas, bare kør ind over med armene. Jeg tror ikke bare, han skal køre armen nu. Han er foran, og ham der han kan ikke noget. Bare kør sikkert. Jonas, kør armen. Godt, Jonas. Kom nu, en gang til. Bare ind over ham. Kom nu. Han er bange for dig. Kom nu. Ikke hold fast. Kom så, ud af det der. Lad være med det. Jonas. Det er ikke dig. Kom nu. 10 sekunder. Tro på det. Kom nu. Kom så. Jonas, ind over ham. Sådan der. Jonas, du har 5 sekunder. Du skal ikke skide den væk nu. Jonas, bare kør ind over. Uden at ramme ham. Du har smadret hans maske, Jonas. Jonas, du skal ikke skide den væk nu. Du kan sagtens vinde over ham der. Nu kører du bare ind over, tager hans arm og skyder ham. Lige når han kommer, så slår du ham. Okay. Der er 5 sekunder. Kom så, Jonas. Nu. Ikke flere straf. Kom så. Ja, godt nok. Nu. Jonas, du skal køre lavt på. Jonas, du skal køre lavt på. Kom nu, Jonas. Ikke stå og blive sådan på igen. Jonas, hænderne ned. Masken på. Masken helt på. Skide godt, Jonas. Godt, Jonas. Op med armene, Jonas. Op med armene. På hovedet. Sidder han lavt. Ja, godt, Jonas. Skide godt. Godt, Jonas. Flere det. Bare gå mod ham. Du ved, han kommer, Jonas. Ned med ham. Slå. Du ved, han kommer, Jonas. Jonas, pas på hovedet. Du ved, han kommer. Jonas, du skal dække dit hoved. Og så lad være med at slå på hans maske. Nej, vi skal smadre 2 masker. Ikke flere strafpoint. Kom så, Jonas. Når han kommer, så støtter du. Nej, der er så gerne. Det der, det skal ikke ske igen. Ja, godt, Jonas. Godt. Kom så, en gang til. Godt, Jonas. 2 dommer. Der er 2 dommer. Godt, Jonas. Du skal ikke blive stresset. Masser af tid. Bare slap af. Gør, som du gør nu. Ja, godt. Kom du op igen. Klar. Sted mod maven som hovedet. Ja, godt. De er alt for svage, de der spark der. Nej, mener hun det? Jonas, lad være med det der. Lad være med at gå ind i clinchen. Bare væk med ham. Jonas, lad være med at gå derind. Bare skub ham væk. Skift side og spark ham i siden. Rundt om ham, Jonas. Ikke stå helt stille. Jonas, rundt om ham. Ikke bare stå og klo på ham. Der er kun 2 point nu. Bevæg dig lidt mere. Bevæg dig noget mere. Ja, kom så. En gang til. Dommerne har det allerede. En gang til. Du er lige ved at få den. Ja, kom nu. Du skulle bare tage den der. Ned med ham. Ja, godt, Jonas. Du er skide god, Jonas. Jonas, bevæg dig noget mere. Der er kun 25 sekunder tilbage.
Jonas, start med den anden side, så bare losser det. Pas på, ikke nogen dumme strafpoint. Ja, godt. Du skal ikke sparke igen, Jonas. Nej, lad være med at sparke. Jonas, stå. Vær klar. Er du klar? Nu! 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 Sådan nu. Kom nu, Jonas. Ikke bare stå stille. Rundt om ham. Ja, godt. Jonas, du skal ikke bare stå og glo på ham. Du skal arbejde dig rundt om ham. Jonas, du kasser dig på. 5 sekunder. Kom og fortæl på, så støder du bare. Stød, Jonas. Stød, ja, godt. Godt, Jonas, mand. Det er vigtigt. Silver medal goes to Alfie Powell, Great Britain. And gold medal for Vietnam, number 67, Kenneth Germany. Det var fornuftigt, så det var sådan undervejs. Congratulations. The next category, cadet medal 170.